Ah, hvad for no? Er der Amdi-video ude? Varmt. Er han begyndt at uploade igennem? Ja, fredag, det tæller altså ikke mere. Det var... Ja, undskyld, jeg. Der er jo rødt for helvede. Nej. Fuck, skulle jeg vide det fra din brillelab, mand. Kom så! Hold din kæft, mand. Jeg hader seriøst fucking fodgængere, der går over for rødt, og skal man stå der og vente, fordi man ikke må køre dem ned. Det er så irriterende. Prøv at se, I lavede lige bottle flip. What? De lande på, de lande. Og du kan lige subscribe på kanalen som de andre 70.000, mens sønner bliver kvalt i en burger. Where for no? Hvem fuck står og styrer med trampoliner, mand? Er vi i varmt skøb? Tak for bajer. Den er fucking sjov, den der. Druk stream 31 kroner ud af 100 kroner. 138 i dag. Og nej, jeg er allerede bare i gang. Stilheden. Lad stilheden få sin magt. Så. Der lukker han sgu lige nu på huset. 100 kroner for en drukstyme. Gud, hvad er der ikke 100 kroner for en drukstyme? Jeg er der faktisk i 20 kroner. Nej! Hvor er jeg ikke fik det på video, man? Fuck! Manden blev syltet, mand. Hvordan skal jeg være hype? Et eller andet rum. Danmark for danskerne! Ud, lad mig ud! Jeg skal have et glas. Jo. Kan man se det? Hvorfor er han i bad, der sluger æg? Hvornår kommer der en ny video om en måned? Er det dig, der har fundet to svaner på alle danske kørekort? What the fuck? Hvad var det? What the... What? Et kørekort? Jamen, hvis kørekort var det. The fuck? We're back. Du er så fucking klar. Ej, hvor er du klam, hørte mand. Så ja, man får det fandme ikke meget bedre end det her. Rummer dejligt i ørerne. For helvede, så røg min Huawei. Okay, det er måske ikke lige det bedste sted at stille den. Så skal jeg bare lige tage det stille og roligt. Hvorfor er det? Det er crazy, det her. Nå, det er sådan, jeg troede, du spørger Kasper. Det er rigtig crazy. Det er faktisk rigtig. Hvorfor er det, hans hoved ser photoshoppet større ud? Det er crazy, det her. Hvorfor? Hvorfor er det? Jet Archer. Hvorfor er det, Archer? What the actual fuck? Hvad er shit. Det her? Hacking. I got something in my... Ej, det er rigtig crazy, det her. Sindssygt prank, det der, mand. Der er lukket. Hej nu. Hvad for nu? Hallo? Det er en kontoruddannelse med speciale i offentlig fuck! Hvad siger? Bro, manden kan ikke hjælpe. Føj en trøje. Den er oppe i en minus, den der. Jeg skal da have en tænding. Den der ud. Ah! Jeg har sgu strøm på den der. Nå ja, det er selvfølgelig fordi den går op og retur igen. Det kunne mærkes, det der chat. Nå, det er der, den får alle sin energi fra. Itanas reaktion, prøv at spole tilbage her. Det er som om, den bare rammer Itana. Ej, hvor det klamt. Kig, hvordan den rammer pigen, chat. Kig, den er lige i luften, chat. Den er lige i luften. Og så rammer den lige pludselig. Ved du, hvem Søndergaard er? Søndergaard? Det er nej, ikke også? Hvem er Søndergaard? Nej, det er bare ikke nogen.
Okay, ej, det ja. Er... Jo, JK skyper med højløven varmt. Det er den, den dansk streamer. Nå, okay, ja. Okay. Og han løber på en høj hest, PC, så det var... Nå, det er sgu ked af. Det var ikke min mening, at jeg skulle ødelægge nogen drømme. Nej, men det gør du, du gør det, bror. Du ødelægger min drøm. Han er blevet bedste venner med Casey og alt det der, så... Det er så crazy, sådan, du ved. Okay, Rasmus Højlund har ramt toppen. Og så er der en anden Rasmus her, der prøver at tjene lidt skies. Kan du følge mig? Og så kommer han her og ødelægger min fucking drømme, og vil ikke se mig op. Det synes jeg er rigtig skørt, not gonna lie. Rigtig skørt, at man kommer og snakker lort. Han var nødt til at slette det hele om AM. Om AM? Som der, dreng. Hvad er for noget? Wow. Wow, det var bare at sige. Det må jeg sige. Hvad? Slet hvad? Hvem har slet hvad? Har du været også dig? Du kom også sent, men jeg er glad for, at du ville komme. Giv en gang en Hold mig tilbage. Er du snart dum, klam dyr? Ærligt, lær at spise. Altså, bums, mand. Jeg har lige fået en mega fed mail. Om hvad? Til mor. Din mor. Jeg må godt se det. Nej. Nej. Hvorfor må jeg ikke det? Det handler om dig. Nej, det gør... Jo. Skal nej. Jeg sige, hvad det handler om? Ja. Din mor. Altså, hvor mange sad og grinede derude? Hey, chat. Jeg troede, vi snakker om det der med prutter, ikke? Det er da ikke sjovt. Det der med din mor-jokes, det skal også til at stoppe. Det er slet ikke sjovt mere. Altså, chat. Hvor gammel er vi lige? Jeg troede, vi blev enige om prutte-jokes. Ikke sjovt. Din mor-jokes er heller ikke sjovt. Strøg, mener. Det skal ikke være sjovt for folks mor. Ærligt, jeg tænker lige. Søn og venner med Casey. Gulddrengen lavede sjov med Caseys mor. Casey gav gulddrengen bank. Det var ikke sjovt. Ærligt, din mor-jokes ikke sjovt. Ja. Chat, hvor mange så og grinede over den der joke. Der var ikke noget. Men ærligt, okay. Din mor! Still funny. Der var ikke still nogen, der grinede over din mor. Stadigvæk ikke. Nej, prøv at se. Prøv lige at kigge der. Det er din mor, altså. Jeg synes, du... Kom nu, chat! Altså... Valid. Åh, helvede. Dude. Jo, Lukas Nielsen. Er vi fucking klar, eller hvad? Han gangstyle, skriv på vejen af 3Y, vi har lavet en musikvideo, vi vil gerne bringe mere opmærksomhed til vores skole, hvis du over at se den, når du ser sidste skolevideo, så er det mega nice. Jeg vil gerne se det, hvis jeg ikke skal være vidne til noget, der er fucking knæst. Jeg gider simpelthen ikke se flere videoer, der er redigeret fra et messenger samtale. Fucking titter, mand. Fede spæsser. Enig. Søde dejl, søde bløde. Hvorfor skal jeg skrive for mig hele tiden? Alle folk skriver mig i hovedet. Fucking bong app, man. What? Okay, det var ikke sjovt. Ej, hvor er du dårlig! Hvad så? Oj, mand. Bro, han er jo ikke et menneske. Mor, jeg lover. Mor, hvis du troller, ikke, og... Så er du ikke min mor længere. Jeg elsker det der Black Widow-tastatur der. El Mod for real er blevet bandet på Discorden. Hvad sendte du? Satan! Mamma mia! The fucking yellow is retard! Fuck, hvor er det statement at sidde med et fucking hvidt og lyserødt Hyperace headset, drikke en 1 liters kokke, og så have anime på sin fucking stream. Fucking yellow is retard, it's level. You don't see nothing, retard! Hello, fucking idiot! Green, what's your problem? Fucking statement. Joink. Er det der vand? Men jeg kan ikke leve uden stream. Og jeg vil... NEJ! Sixpensen, nej det er det.
Hauke kigger på damer. Hey, yo.